Sikkerhed for vores medarbejdere, det betyder alt. Det handler også selvfølgelig om, at vores medarbejdere, de har det godt, og de er glade for at komme her. Mit navn det er Jørgen Kildegård, og jeg er direktør i Freebie. Vores produkt det er restprodukter fra støbeindustrien, som egentlig er et farligt affald. Vi trækker det hjem, vi formaler det, renser det op og laver en genbrugskrydelig tilbage til markedet, slibindustrien, skæreskiver, støbeindustrien. Mit navn det er Henrik Rosenlund, og jeg er fabrikschef her ved Freebie. Pladsen er jo sikkerheden. Jo mindre plads, jo farligere bliver det. Før der stablede vi i pyramider, og når vi skulle tømme dem igen, når vi så fjernede den første sæk, så skabte vi et usikkert arbejdsrum, i det vi havde 2 stablinger omkring gåvejene. Og det gav det ekstra arbejde i at skulle spærre af og ligesom grave sig ind i stablingerne. Med det nye system, der har vi ikke samme udfordringer, når vi skal have trukket vores varer ind til produktionen. Som siger, pladsen den betyder rigtig meget. Når vi stabler i pyramide, så har vi rigtig meget spildplads på gulvet. Vi får små køreveje, vi får mindre arbejdsområde at arbejde på, og det giver bare et mere usikkert arbejdsmiljø. Ved at køre stablinger i reolsystemer skaber vi større arbejdsrum for medarbejderne, og vi har endda valgt at gå med en ekstra bred kørevej for at sikre, at der er ordentlig plads til håndtering af de store sække. Jamen, da vi skulle vælge vores leverandør til vores nye reolsystem, der kiggede vi ikke efter den billigste løsning. Det var den bedste løsning for os i forhold til at vide, at statik og beregninger var på plads, og udstyret kunne holde til den belastning, vi lægger i det. Effektiviteten og arbejdsgangen er blevet påvirket markant efter vores nye reolsystemer. Nu har vi kun fat i vores paller én gang, når vi håndterer dem ind og ud i lageret. Og før havde vi brugt mange gange på at køre ind og ud og rette stablinger til. Så det er helt klart givet en hurtigere og nemmere arbejdsgang ved at bruge Toyotas reolsystemer. Jeg mærker overhovedet ikke den samme utryghed ved at tage en palle, som der var førhen. Mit navn er Erik Christensen, og jeg arbejder på lageret, men jeg kan også nå meget mere på en dag. Jeg føler ikke, der er så meget stress på mere. Der er også en mere tryg og afslappet stemning. Jeg er rigtig glad ved, at ledelsen har meget fokus på sikkerhed. Jeg er også overrasket over, hvor hurtigt jeg faktisk lærer systemet at kende. Det er utroligt vigtigt at inddrage medarbejderne i projektet, fordi det er det, der gør, at resultatet det bliver til succes. Jeg hedder Hanne, og jeg er ansat ved Toyota Material Handling. Jeg er logistikkonsulent og hjælper vores kunder med lagerindretninger. Når vi kommer ind på den her rejse med vores kunder, er det utroligt vigtigt for os, at vi forstår kundens behov. I Freebies case har det været en fantastisk rejse at være med på, fordi at vi har kunnet se, at vi har været med til at gøre en forskel. Valget faldt på Toyota, fordi de har også et stort program inden for AGV, og vi ser helt sikkert ved at bruge deres reolsystem, at vi også kan få en samarbejdspartner i fremtiden i forhold til automation af vores lager. Toyota har været leverandør her fra dag 1. Den personlige relation til Toyota, den har været super. Det giver en fantastisk følelse at være med til at gøre en forskel i forhold til medarbejdernes tryghed og sikkerhed på arbejdet. At gå på arbejde og mærke, at man gør en forskel for kunderne, det vægter har en rigtig stor betydning for mig i hverdagen. Vi forstår hinanden på en bedre måde, når vi har arbejdet sammen over lang tid. Det betyder meget.